Hej derude. Den her video er nok en video, som mange af os Star Wars fans ser frem til. En video, hvor vi skal netop snakke om serien Ahsoka på Disney+. Serien, som mange af os i min alder kan relatere til fra dengang vi var unge knejder, der så Star Wars The Clone Wars. Dem der måske er lidt yngre, som så Star Wars Rebels. Os der bare håbede på og bedt til de højere magter over i Hollywood om en separat serie til hende her Ahsoka Tano, efter vi fik en separat serie med Obi-Wan Kenobi. Det har så Disney Plus lavet til os. I har hørt vores bønfald om at lave sådan en serie, og det skal vi netop snakke om. Så lad os snakke om den. Hvis vi lige først går bag historien før serien, så i 2008 producerede Lucas Animation en tegnefilm, der blev instrueret af Dave Filoni. Thank you for taking the time to come and talk about the Clone Wars. Der vil være starten på en 7 lang sæson Star Wars af Clone Wars tegneserien, som blev udsendt på Cartoon Network kanalen dengang. Der fik Star Wars elsker for første gang introduceret til Ahsoka Tano karakteren i Star Wars universet. Ashley Eckstein var den person, som lagde den engelske stemme til Ahsoka Tano. What? We can't retreat now, Master. I've broken through. Hvor Özlem Sağlamak er den danske stemme til hende. Som er det kongelige ballets eksperimenterende gruppe. De er vanvittigt dygtige dansere. Ahsoka-karakteren fik vi for første gang sådan alvor at lære på det her Star Wars Clone Wars serie, hvor det egentlig først udgav en Star Wars Clone Wars film i sådan cirka den her times og 25 minutters børnelængde film. Det var egentlig første gang, at Star Wars universet blev introduceret til børnemålgruppen og ungemålgruppen. I Star Wars The Clone Wars serien lærer vi hende godt at kende som en handlestærk person og en Padawan, der var noget helt særligt, der havde Anakin Skywalker som Jedi-mester. Her fik vi lært meget den her karakter at kende, hvem hende var, hvilken personlighed hun havde. Vi fik så, og vi så egentlig igennem serien, at hun egentlig, meldte sig ud af Jedi-ordenen, efter hun egentlig blev smidt ud af den. Og det var på grund af, at hun var en af de Jedi'er, som tænkte rigtig meget over den her klonkrig. Hvem kæmpede man egentlig imod? Ahsoka var også en karakter, som tænkte meget om situationen i klonkrigen, som gjorde hende i tvivl om, den Jedi-orden egentlig kæmpede en god sag i krigen. De gjorde det, at efter en sag mod hende, hvor hun opdagede, at Jedi-orden ikke følger sin egen budskab om moralen, men blev styret af kansleren. Det gjorde, at Ahsoka ikke ville være en del af Jedi-orden mere, på grund af, at hun ikke tror længere på, at Jedi-orden egentlig kæmper sin egen sag længere. I cirka de her 2020 fik vi ikke sådan rigtig en slutning på den her Star Wars Clone Wars serie. Så i 2020 faktisk lavede Disney selv en slags afslutning til den her Ahsoka-serie, som skulle handle faktisk meget populært sagt om hendes vinkel til den her Order 66. Og det var man rigtig interesseret i, på grund af at man blev egentlig introduceret til hende også i Star Wars Rebels serien. Og her ved man egentlig ikke, hvordan hendes skæbne var i den her Order 66. Og det er også en meget vigtig historie, på grund af det, der kom med her i serien, var faktisk også en lille del af det, som man oplever
nogle ar i sjælen, som hun egentlig får fra Order 66, ved at hun føler, at hun svigtede Anakin, da han vendte sig til den mørke side. Ahsoka-serien foregår i slutningen af sæson 3, den her Mandalorian-serie. Og den her serie er sådan lidt en forlænget arm, hvor man gerne vil fortælle, hvad der egentlig skete med Ezra Bridger og Throne i slutningen af Star Wars Rebels-serien. Og det er ret interessant, at de går den her vej egentlig. Fordi det er egentlig et stort spørgsmål for mange, når de nok har set den her serie til ende. Og det, som jeg bemærker, altså dem, der lavede den her serie, altså at de vil gerne have, at Star Wars-universet udvider sig og udvikler sig på en måde, som måske kan gøre, at Star Wars-fans bliver lidt mere, hvad kan man sige, får et bedre forhold til de her Disney Plus skaber, som har haft meget kritik over at lave alle de her serier og film. Efter meget kritik af Disney, efter de egentlig købte rettighederne til Star Wars film og serier, så har de her Star Wars fans haft masser af kritiske øjne til netop Disney. Disney, de har lavet 3 film til den her Star Wars filmserie, og de har egentlig også lavet masse serier, som for eksempel Ahsoka, Obi-Wan Kenobi, Mandalorian og mange andre serier, som de har prøvet at få et eller andet succes med. Derfor er Ahsoka-serien ekstremt vigtig for Disney at måske lige få lidt comeback fra de her kritiske Star Wars fans. Efter nogle kritiserende serier af film, hvor kritikere mener mangel på helt klart plan for hvad Star Wars universet skal udvikle sig hen til, og har de netop afsløret, at den lagt en helt klar plan til de kommende seriefilm. Now they're back playing a completely different game of sorts. The game of acting in a brand new Disney Plus Star Wars series. Et mål om at lave et slags endgame, ligesom man lavede i Marvel-universet. Derfor var Ahsoka-serien en helt klart stor chance for Disney at vise Star Wars-elskerne om, at Disney tager Star Wars-universet dybt seriøst. Hello sir, how are you doing today? Did you find everything you're looking for today? Noget Star Wars fans godt kan føle, at Disney ikke har gjort, siden de købte rettighederne til Star Wars. Lige præcis den her film er ekstremt vigtigt for, at Disney egentlig skal få succes. Så derfor har det ekstremt mange forventninger til, at måske serien egentlig kommer til at have en vis form for succes og egentlig respekt fra de her Star Wars fans, som allerede har ret mange kritiske, forhold til Disney. Den her serie har egentlig fået ret mange gode anmeldelser. Den har også fået nogle kritiske anmeldelser i hen ad vejen. Så en succes vil jeg også sige, at den egentlig har været. Inden serien blev offentliggjort, har de ved andre serier teaset lidt til, at Ahsoka vil på et tidspunkt få en separat serie. For første gang blev karakteren vist som menneskelig form i Mandalorian-serien sæson 2, episode 5, hvor serien fik et lille forsyn på Ahsoka. Ahsoka blev igen vist frem i en anden serie, The Book of Boba Fett, i episode 6, hvor vi oplevede, at hun møder hendes Jedi-mesters søn, Luke Skywalker. So much like your father.
Vi fik officielt offentliggjort alle personerne, der var med i Star Wars-serien i det her Star Wars-event, Star Wars Celebration 2023, som foregik i London. Her fik man hovederne på alle dem, der skulle spille rollerne til den her Star Wars-serie. Og her fik vi officielt offentliggjort vores helt egen Lars Mikkelsen. Det var ikke helt overraskende, at Rosario Dawson fik hovedrollen som Ahsoka. For det var hende, der spillede Ahsoka på The Mandalorian sæson 2, episode 6, og var også hende, som man helst vil have som rollen Ahsoka. Når man er Ahsoka, så skal man kæmpe med 2 hænder, og det fik hende faktisk hjælp til af en kampinstruktør, som hed Ming Kuai. Ming Kuai skulle hjælpe hende med at koordinere med 2 sværfægtningskampe og koordinere de her actionskampe her i løbet af serien. Og det vil jeg godt nok sige, det gjorde den ret godt. Ariana Greenblatt spillede som den unge Ahsoka, som var en del af de her flashbacks tilbage fra klonkrigen. Det var nemlig Ariana Greenblatt, som også skulle spille Ahsoka, bare i ung version. For bare 16 år Ariana Greenblatt skulle tage den her rolle med stor nynne. Natasha Louise Bordizzo spillede i serien som Sabine Wren, og hun havde også en rigtig god udseende til karakteren. Hun ligner faktisk ekstremt meget hende her Sabine i Star Wars Rebels med det her farvet hår og alt det her. Hun var altså meget opsigt i at faktisk gøre det rigtig godt. Så det hun gjorde, det var faktisk at se alle episoderne igennem fra Star Wars Rebels, nærstudere hendes karakter fra bund og top, så hun var helt klar til, når hun skulle spille Sabine-karakteren. I mean, it was really like oftentimes pinching myself because I'm doing the research, looking, watching Rebels and Clone Wars over and over again, and then you walk on set and it's uncanny. The way they stepped into these characters and the essence of these characters that they bring to life is just next level. I got it with Dave looking at me when I was staring at them. Honestly, I got it. Hun fik også lidt hjælp fra nogle kampscener. Og det var også Ming Kuai, som skulle instruere de her akrobatiske kampscener og egentlig gøre det sådan, at det visuelt også ser ekstremt godt ud. Og det vil jeg også sige, det gjorde det også. Så godt gået. Mary Elizabeth Winstead spiller Hera i serien, og hun ville egentlig også gøre det ret godt til karakteren. Så derfor gjorde hun meget umage med at udvikle fra Star Wars Rebels-serien. Derfor var der også en masse diskussioner om i løbet af serien, at fru Winstead og herr Filoni egentlig snakkede meget om, hvad egentlig Hera egentlig sådan indholdt i serien. Og der fik man egentlig meget afklaret i, at hun var en ledertype og havde mod på at fejle. Og det passede meget godt til Mary Elizabeth Winstead. Ray Stevenson og Ivan Sangno spillede de 2 mørke Jedi'er. Ray Stevenson, han fik rollen som Baylan Skoll, som var helt tilbage til Order 66, hvor han var en af overlevende, hvor en af hans mestre egentlig gik bort fra den mørke tid. Ivano Saku, hun fik egentlig rollen som Hatzi, og Hatzi, hun er den her unge lærling, og egentlig er en Padawan for Baylan Skoll. Det var nemlig også Ivano Saku, som egentlig hjalp lidt Filoni til, at der skulle være en baggrundshistorie af hende. Så det kan måske være, at hvis de laver en sæson 2, så kan det være, at hun er lige lidt med til at sætte lidt ord til, hvad der egentlig har været bag karakteren egentlig. Ray Stevenson døde desværre med ingen afsløring over sagen. Han døde den 21. maj 2023, faktisk 3 måneder før serien blev udgivet, og derfor dedikerer den første episode til ham. Han nåede at få 3 børn med hans hustru, og så i en alder af kun 58 år, altså 4 dage før hans 59-årige fødselsdag, gik han borte. Under nogle optagelser til et eller andet film- og serieprojekt, der blev han indlagt i en nær hospital, og der døde han desværre og gik bort fra vores jord.
dødsårsagen, den er ikke helt bekræftet nu, og det er måske heller ikke meningen, at den egentlig skal bekræftes. Så vi er stadigvæk uvis om, hvad dødsårsagen er. Ray Stevenson, han fik en specielt hyldest til i den første episode. Og det er meget smukt, kan man sige det sådan. Og alle hans medkollegaer fra den her serie, og også andre, er utrolig chok over meddelelsen, og måske også meget ked af det over, hvad der egentlig skete med ham i sidste ende. Hvad kan man sige? Han var ikke helt ukendt i den her Star Wars verden. Han dubbede også lidt til nogle tegnefilmserier fra Star Wars, Clone Wars og Rebels. Så han havde en speciel kendskab til den her univers egentlig også. I serien fik vi Anakin Skywalker at se i serien. Ingen andre end Hayden Christensen, som spillede endnu en gang Anakin, som er den samme person, der har spillet Anakin i 1, 2, 3'eren i Star Wars filmserien, også i Obi-Wan Kenobi-serien, og en lille syn ved film 6 i Star Wars-serien. Man kan bare sige, at han er Anakin Skywalker. Nu skal vi lige gnide lidt i fingrene her, og os danskere, som har lidt klaphatten i hovedet, og egentlig er glade for danske skuespillere i Hollywood-verdenen, så skal vi nemlig snakke om Throne-figuren. For Throne er næsten Mr. Lars Mikkelsen. Og Lars Mikkelsen, han er ikke helt ukendt for ham her Throne, fordi det er nemlig ham, der egentlig også dubbede til Throne-karakteren i Star Wars Rebels. I både den engelske officielle version og den danske version, hvor han så dubbede til Throne, og han har et ekstremt specielt accent til den her Throne, som passer ekstremt godt. Det var ham, der fik lidt den hårde chance, skurken, som skulle have blå maling over det hele, og det var også det samme som Ahsoka, hun skal have rød maling med sådan lidt striber rundt omkring. Det var lidt nemmere for Throne, han skulle bare have blå maling, og så lige nogle røde papiller, sådan han så ud som en rigtig ond skurk. Det var egentlig meget interessant at se noget Danish accent fra Lars Mikkelsen, og igen, han spillede ham til UG. Jeg synes, han gjorde det virkelig perfekt. Der var faktisk også en masse, før han egentlig blev offentliggjort til at spille den her rolle. For han var egentlig i et interview, hvor han blev spurgt om, hvordan det egentlig foregik med, at han skulle dubbe til Throne-figuren i den engelske version. Og der nævnte han blandt andet, at den måde det foregik på, det var, at han skulle sende nogle stemmer over til et andet station, hvor han dubbede i Danmark, og skulle, hvor der var nogen over i USA, som hørte på det og som godkendte og alt muligt. Så det var egentlig meget egentlig interessant at vide, hvordan det egentlig foregik sådan noget dubbing internationalt. Han blev også spurgt igennem den samme interview om, hvis nu der kommer et mulighed frem, hvor du kunne spille Throne, vil du så tage imod det? Og skal du egentlig spille Throne i fremtiden i den her nye Ahsoka-serie? Og det svarede han egentlig sådan lidt tvivl om. Han afviste egentlig grundet de her tavshedspligter om, at man ikke må afsløre noget før udgivelsen af skuespillerne. Så fik vi alle sammen den store overraskelse, at Lars Mikkelsen skulle få den her rolle som Throne. En ret stor rolle, som jeg vil nok sige er sådan lidt større end Mads Mikkelsens rolle i Regular One filmen, som han egentlig også var. Så Mikkelsen-brødrene har begge været med i den her ellers store fanskare af Star Wars univers. Så for mig egentlig fint nok. Throne, han gjorde det godt. Lars Mikkelsen.
perfekt. Dave Filoni og Jon Favreau skulle få det her mesterværk i hus. Og netop Dave Filoni med til at skabe Ahsoka-karakteren tilbage i Clone Wars-serien. De kontaktede Throne-trilogien forfatter Timothy Zahn, og det er faktisk ikke en dum idé. De skulle faktisk have den helt rette udgangspunkt, så derfor kontaktede de ham for at få den helt rette elementer til den her historie. For de var helt sikre på, at de egentlig lavede det rigtige til den her serie. Det kan man sige, det er en ret god ting, fordi det signalerer bare den her seriøsitet i den her serie, hvor man gerne vil have det bedste mesterværk ud af den her serie. Og det kan man sige, det gjorde de ret godt til den her historie. Og mange af de ting, man egentlig også læser i bøgerne, er heller ikke sådan helt med i filmen, og faktisk er helt anderledes. Der var lidt fokus på de samme ting, som der var i Obi-Wan Kenobi-serien. De ville gerne fortælle lidt af de ar, som Ahsoka fik fra dengang Anakin gik til den mørke side. Derfor var det også ekstremt vigtigt at vise i seriens hovedemne, altså den her lærling-mester-forhold, at hvordan hendes forhold med Anakin Skywalker egentlig var dengang, og egentlig er med Sabine Wren og Ahsoka. Der kan man sige, at Ahsoka han opdager mange af de samme ting, som Anakin havde. Altså lidt det her impulsevalg her til tingene. Men hun udvikler sig igennem serien, det er jeg også glad for, og hun opdager, at hun besidder mange ting, som hun selv gør, og måske skal forholde sig lidt anderledes, end hun gjorde i starten. Produktionen var i top til sådan en techno-animation-serie. Film som Star Wars er, og med de moderne teknologier, som man kan anvende, kan skabe alt og gøre det visuelt et mesterværk. Derfor hører de Legacy Effects til at hjælpe med at animere, så universet ser mere eventyrligt ud. Dave Filoni han valgte faktisk den her lidt rødlig-orange lysværfarve til de her to skurke, Baylan Skoll og Haiti. Det er faktisk ikke helt tilfældigt, fordi det er en symbol på, der er noget gemt, som vi ikke lige helt regner med. Det er også rent hukommelsesmæssigt fra ham af den samme farve, som Darth Vader havde, inden man egentlig lige pillede lidt rundt med de nye moderne effektsprogrammer, som man har i dag. Og det er faktisk ret sejt. Så man anvender meget til de her moderne film og serier, så bruger man Starcraft-teknologien. De optager i et studie i Los Angeles i Californien. Optagelsen begyndte i 2022, den 9. maj. Noget man egentlig anvender meget til de her moderne film og serier, det er det her Starcraft-teknologi. Det er noget teknologi, hvor man egentlig er i et rum, hvor det nærmest føles som om, at man er i universet, når man egentlig filmer nogle scener. Man begyndte at optage det her i Los Angeles i Californien, og det tog hele 6 måneder. Man begyndte at optage det i 9. maj 2022, hvor man så sluttede oktober 22. Og derefter, så var det bare klipperne og animatorerne til at shine. Under Star Wars Celebration afslører Kevin Kinner, at han vil gå i gang med at kombinere noget musik til serien. Noget musik, som vi betragter som lidt klassisk violin-klavermusik. Det vil jeg egentlig sige, at det er ikke helt ukendt for ham. For han er også meget kendt for at lave sådan noget musik til Star Wars, The Clone Wars og nogle andre serier, som han egentlig også har været med til at komponere noget musik til. Så godt gået, Kevin Kinner. Jeg synes faktisk, at det er en af de bedste Star Wars serier, som Disney Plus har lavet lige pt. For en gang skyld, så vinder de gode ikke. Og det ser ud til, at der kommer nok en
sæson 2 af den her serie. Det jeg bare vil sige, abonner til den her kanal, hvis du vil have mere til det her content her. Like den her video, hvis du kunne lide det her slags videoer. Og så vil jeg bare sige, hej skulle være. Og derfor blev Ahsoka, derfor meldte Ahsoka egentlig ud af den her, vendte sig til den mørke side. Så specielt Jedi-kriger, på grund af, at det serien. Nå. Så gik lige Chromecasten ud. Episode i den her serie her, hvor det var sæson. Jeg kan simpelthen ikke huske. Fuck. Det er sådan svært ved at autofokus. Serien, den foregår altså i slutningen af den her. Fuck. Alle skuespillerne i det her Star Wars event, Star Wars Celebration 2013. Altså i det her. Hvis vi tager hovedpersonen først her, så var det hovedpersonen. Der var også Ahsoka til Mandalorian sæson 2 episode 5. Hun skulle have nemlig hjælp til at kæmpe det man kalder ambidextrity, rigtig ambidextrity kæmpning. Og det var Ming Kwai, som skulle faktisk instruere det her kæmpe. Og derfor var det nemlig Dave Filoni